Vil I begge to have butterflies? Yes. Det er butterfly på? Ja, ikke? Vi er skrædder. Hvad skal vi have? Vi skal have Folk og mig skal i dag være i Den Blinde Vinkel, men først skal vi lige være med i en lille bitte ting i livefabrikken, hvor vi er skræddere. Men Den Blinde Vinkel, det er der, hvor I rigtig skal være med, ikke? Mm. Ja. Nu skrædder. Skrædder. Nej, Hvor med Klippersen? men målen. Tomandsshow med Kasper og Frank. Køb billetter. Nu som mennesker. Hvem er det egentlig, der går og laver det, altså? Syg! Kom nu! Det gik rigtig godt, synes jeg. Meget over forventning. Jeg havde ikke regnet med, at det ville gå så godt, jeg slet ikke turde på. Nu skal vi klæde om til næste program. Blinde Vinkel. Der skal jeg nok lige have fat i lidt assistance, for hvor jeg... Fuck er mit tøj? Nej, det er for det. Skål. Skål. Hvor er det dejligt at være samlet med mandrillen igen her. Ja. Lars, Lasse, Frank, mig. Og vi har et par Må jeg gå ind og sige hej? Kasper, start og shit over på den anden side. 20 udsendelse, Lasse, stand dig derovre. Der er 20 til udsendelsen! Så er det ikke noget imod Kasper Christensen. Der er forskel jo. Der er jo tejerne, som er stramme. Hold da helt bubervej, jeg tørst efter en citronvand. Men skejser, dem har jeg den dullen med bummende ingen af. Nogle standardbanken usle gamle nissefar, dem skal jeg have fat i. Rør mig ikke! Du skal ikke smitte mig med hip-hop gonorré! Din fyldebøtte! Tak for det! Ja, så er vi færdige med det her. Det var skide sjovt at lave. Det er det sjovt med i Den Blinde Vinkel. Frank er jo vanetro smuttet. Han vil jo altid gerne så hurtigt som muligt hjem. Hvorefter han selvfølgelig kører alt, man kan hjem, sætter sig, og så ringer han til mig og siger, hvad laver du? Så siger jeg har det sjovt. Hvad laver du? Jamen, jeg ringer til dig, fordi jeg keder mig selv. Men det er Franks valg her i livet. Men han er i hvert fald kørt hjem. Jeg har ikke engang sagt farvel til ham. Nu ringer han. Det er nok ham. Hej, Frank. Gå væk med dig. Jamen, jeg har det sjovt. Hvad laver du? Men der er ringe hele tiden. Ja, det var selvfølgelig Frank, og jeg skulle lige sige... jeg skulle lige ikke hilse, men det var Frank. Han er taget hjem. Ha' en god aften.